Ja, altså det bedste ved at være gift, det synes jeg, det er, at så har man altid en mand med hånden. Det bedste ved at være gift, det er at være dybt forelsket i den pige, man er gift med. Mit råd til jer, det vil være, at I skal huske at tale pænt til hinanden. Der er alt for mange eksempler på, at man kan komme op og slås, hvis man begynder at trash-talke. Så sørg for at tale pænt til hinanden i fremtiden. Mit råd til jer vil være, lad være med at blive skilt. Det er dumt. Held og lykke. Mit råd til det nygifte er, hold jer form og spis sundt. Hvis jeg skulle give jer et godt råd her på jeres bryllupsdag, så skal det være at huske hinanden og have tid til hinanden. Mit råd til jer to er faktisk ikke mit, men et jeg fik af min mands bedstefar til mit bryllup for 21 år siden. Og det er, lad aldrig solen gå ned over jeres vrede. Hvis jeg skulle give et godt råd, så skulle det være, bevar kærligheden, hold benene på jorden og nyd hinanden. Hvis jeg skulle komme med et godt råd til de nygifte, hvad skulle det så være? Det skulle være at huske at lave god mad til hinanden gang med. Ja, de skal passe godt på hinanden og være sammen med hinanden og ja, være altid sammen og snakke med hinanden om problemerne og hvis der overhovedet kommer noget og det er jo sammen godt og ja. Tillykke med dagen, I ser fandme godt ud. Hej Mads. Tillykke med dagen. Ja, jeg har jo selv været gift i 45 år. Men man må sige, at du skal huske, at de værste år i et ægteskab, det er faktisk dem, der kommer efter brylluppet. Og den sande lykke, den oplever man jo først, når man er blevet gift. Og så er det for sent. Jeg håber, I har en fed dag i dag. Og I skal huske, at I selv sætter rammerne for indholdet, både i dagen og resten af livet. Fordi I har fået hele den her store, fantastiske gave, og det I putter ned i den pakke, det er I selv ansvarlige for. Livet er en fantastisk gave, som man kan tage og plukke det bedste af. Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Ja. Og Mads og Charlotte, tillykke med brylluppet. Det er det bedste. Held og lykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Og tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Tillykke med brylluppet. Tillykke, Mads og Charlotte. Jeg håber, I får en rigtig dejlig aften sammen alle sammen. Rigtig godt i fremtiden. Ja, tillykke til Mads og Charlotte. Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Hvad betyder det? Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Hvad betyder det? Det betyder lycka till. Og du kan også sige det på... Ja, du kan sige det som du vill. Ja, lycka till med ert bröllop. Jag tror säkert att det kommer gå jättebra därför att ni såg ut och passade ihop. Ni har vad heter det? Ja, äktenskapstycke i utseendet. Tillykke med brylluppet, Charlotte og Mads. Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Ja, rigtig, Bjarne. Hjertelig tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Og tillykke med brylluppet. Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Tillykke til Mads og Charlotte. Rigtig tillykke med brylluppet til Mads og Charlotte. Hjertelig tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Ja, ønsker jeg alt det bedste fremover. Sådan skal det være. Tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Tillykke Mads og Charlotte med brylluppet. Og tillykke med brylluppet, Mads og Charlotte. Kære Charlotte og Mads, stort tillykke til jeres bryllupsdag i dag. Det er rigtig, rigtig dejligt, at I er blevet gift. Du er bare så slatten og snasket og ulækker. Tænk, at man kan blive så grim af at være elsket af Mads. Charlotte? Nej, Charlotte, hun er dobbelt så lækker som dig. Hvorfor tror du, at Mads har skiftet dig ud? Han skal altså have en yngre model. Er du sur, du? Er du ked af det? Kom nu. Kom herover. Du skal sige noget, ikke? Du skal komme med et godt råd til Mads og Charlotte. Og så skal du sige tillykke.
Kom nu, Grib. Har du ikke et godt råd, bare? Okay, Grib, han gider ikke sige noget. Men Gribs gode råd, det er, grib dagen. Og så siger han tillykke. Og det var vist alt for os. Det tror jeg.